Så nu boys, der er træning. Det der er historien om en dreng, der hedder Abdi. Abdi elskede fodbold, og det var alt, der nogensinde betød noget for ham. Hvad Abdi ikke vidste var, at der snart ville komme et øjeblik i hans liv, som ville ændre det for evigt. Her sagde Abdi, der træner. Abdi dominerede fuldstændig banen. Ej, den var ikke god. Tag lige nummer. Og hvis der var noget, Abdi var god til, så var det at blive ved, indtil man får det rigtigt. Det der, det er de gode sager. Abdi, kom lige herover. Det der, Seneca, det er de gode sager. Jeg synes, jeg har fået en lille kamp op på første hold. Det vil jeg meget gerne. Du har, hvad der skal til. De gode spillere laver fejl nogle gange. Nej. Gutter, hvor koncentrationen? Arda, du er ude. Abdi, kom ind. Her er den gyldne chance, okay? Gør fastholdet. Abdi får en gylden chance for at vise sig. Og man kan vist roligt sige, at han tager godt imod det. Ja, du har da rigtig, hvad der skal til, hva'? Skal du med til kamp på lørdag? Ja. Ja, det er dejligt, ikke? Ser vi det? Ja, vi ses. Matchday, here I come. Abdi gør sig klar til kamp og er rimelig nervøs, men han er også rimelig selvsikker, da han godt ved, at han kan dominere, hvis bare han gør sit bedste. Stjernespilleren får en skade. Det er vores bedste spiller. Abdi, Ja? det er dig nu. Mig? Det er dig nu. Ja, okay. Kom her. Og Abdi bliver derfor kaldt ind på banen som en udskifter. Hvad er det for en udlændinger? Ud af banen, mand! Fansene tager ikke særlig godt imod Abdi, og det gør ham usikker og utilpas i sig selv. Abdi spiller fremragende og viser sig selv godt for fansene, hvis til sidst sker der noget tragisk. Abdi misser chancen i det sidste sekund, og kampen ender derefter 2-1 til de andre, hvilket er meget tragisk. Smadrer ham kraftedeme, men jeg Hvad fanden har han gang i, mand? Derfor han ikke skal fucking spille for mod! Fansene råber racistiske og onde ting mod Abdi, og det gør ham kun mere ked af det. Abdi ved ikke, hvad han skal gøre sig selv, og selv holdkammeraterne er sure på ham. Hvad vil han måtte gøre? En lang kamp, og alt det racisme har jeg brug for noget godt mad. Må jeg få noget? Du må ikke få noget. Hassan eller hvad end du hedder. Der er nogle bananer derhen, hvis du vil have. Abdi oplever mere og mere racisme, selv for sine egne holdkammerater. Jeg kan ikke klare det mere. Det var inde på